Bevidsthed forpligter. Og det er jo sådan, det er jo en kæmpe floskel, ikke? Altså, det er jo et kæmpe stort ord, når man kigger på bevidsthed forpligter. Hold nu op, tænker man så op, så skal man godt nok når man det i det her liv. Ja, det gør du faktisk. Det vil sige faktisk, at du skal forpligte dig til det, du er i lige nu. Og det vil sige, at har du det skidt, så prøv at lade være med at komme ud af det. Prøv at mærke det. Har du det godt? Altså, og bevidsthed, det er, hvis du ved faktisk, at du er i stand til, at du har evnen, så har du også pligten til at gøre noget ved det. Hvis du har fået en indsigt, så lad være med at gå og blive ved med at genudspille din uhensigtsmæssige adfærd. Hvis du har det her, så lad være med at gå og se ned på. Altså hver gang du er et offer for et andet menneske, så har du faktisk gjort det andet menneske til offer for dig. Ja, ikke? Og det vil sige, at bevidsthed forpligter som en stående ting, det er, jamen hey, bevidsthed forpligter. Du ved faktisk godt det her, du gennemgår det her igen og igen og igen. Nu må du i hvert fald have bevidstheden om, at du ikke har særlig gode evner på det. Det er også en fed bevidsthed. Og bevidsthed forpligter, det er også at passe på med, at man simpelthen ikke lider under, at man gerne vil være ren. At man ikke lider under, at nu skal det hele være, og jeg skal være den bedre udgave af mig selv. Eller at bevidsthed i sidste ende ikke har noget at gøre med tanker. Du har tanker, du er ikke dine tanker. Du har følelser, du er ikke dine følelser. Men at du har en bevidsthed om, at du faktisk er et menneske, der tjener til fællesskabet. At du faktisk er her. Altså, adskilhed er en illusion. Og jeg tænker, bevidsthed er meget med, i sidste ende, så bruger vi sådan et udtryk, det her, mennesker er ikke bange for at miste kontrollen, de er bange for at miste illusionen om, de har kontrol. Ja. Og have bevidstheden om, du kan ikke kontrollere noget. Og så er det her Eckhart Tolle, nuets kraft. Ja, det er fandme en god bog, det er fandme smart at skrive den, ikke? For vi alle sammen siger, ja, vi vil være nu, eller så er det væk. Det er en tryllekunstner, ikke? Og det er skidegodt, jeg elsker den bog. Men det der også handler om, det er en gang imellem, lad være med at fastholde noget. Og en gang imellem, lad være med at generalisere og udlade og forvrænge andre mennesker. Lad være med at stoppe din virkelighed ned over hovedet af dem. Hvis du bliver ramt af et andet menneskes adfærd, så er det måske noget inde i dig. Hvis du så bagefter har brug for at fortælle det andet menneske, du bliver ramt af det, så er det fint nok, men tage ansvar for din værdilæggelse i det. Det er bevidsthed forpligter, så også forpligtelse i at opføre sig ordentligt som menneske. Og jeg synes vi lever i en tid, hvor at alle de sidder derude, de er kraftige, med alle er filosofer. Alle ved, hvad meningen er, alle kan stille diagnoser, og alle kan de her ting. Lad nu være. Psykoterapi handler om at være til stede. Ja. Være til stede faktisk og møde det andet menneske, rumme det andet menneskes historie. Tænk på, det er jo faktisk de andre mennesker, der er vores lærermester. Altså en psykoterapeut har jo en mester hver eneste gang, en klient er der. Hvorfor sidde og tro, at vi skal lave diagnoser, eller finde formler, eller stoppe redskaberne over folk, ikke? Det er den største forurening, ikke? Ja. Det der, nu er jeg på som terapeut. Nej, du er ikke. Det er klienten, der er på. Ja. Nu skal jeg vise, hvad jeg kan som terapeut. Nej, det er klienten, der er på. Ja. Nu er det mig. Se, hvad jeg har gjort. Også de testimonies. Min klienter siger, at du er den mest fantastiske terapeut. Jamen, hvad? Du skal ikke være fantastisk, du skal bare være dig, gruppen dig, og så skal du egentlig tro på, at livs vilkår, det er det vigtigste at prøve på at kunne være i. Det er måske ikke det nemmeste, men det er måske den bedste måde at være i livet på, det er at være. Ja.